vel mødt gode folk. Se, nu er der gået sådan cirka en måned siden sidste gang, vi havde et indslag, og det er på tide med endnu en lille snak. Og denne gang, der har vi en ganske ualmindelig, forfærdelig, rædselsfuld, gruopvækkende, men også skrækkelig romantisk historie. Vi skal nemlig tale om dødningen af dronningen af Portugal. Se, i midten af 1300-tallet, der hedder kongen af Portugal Alfonso. Han har en søn, der hedder Pedro, eller Peter blandt venner. Og denne Peter, der jo altså er kronprins, han er skrækkelig forlibt i en ung adelsdame, der hedder Inés de Castro. Bare rolig, hun har så vidt vi ved ikke noget som helst med Fidel at gøre. Problemet med denne Inés er, at hun hører til en galicisk adelsslægt, som man ikke er voldsomt begejstret for ved det portugisiske hof. Man er bange for, at slægten simpelthen skal orme sig ind og få for meget magt, når den unge Pedro eller Peter bliver konge, fordi man så pludselig har en dronning, der sidder meget tæt på magten. Og derfor gør man så alle mulige knuder for at få sat en kæp i hjulet for den her forbindelse. Særligt kongen er meget bekymret over det. Man synes heller ikke, at Inés sådan er noget oplagt dronningeemne, så der bliver simpelthen nedlagt forbud bank. Der kan ikke være tale om en forbindelse her. Eller retter, jo, en forbindelse kan der selvfølgelig godt være, fordi vi er midt i 1300-tallet, og vi er kongelige kredse, og selvfølgelig har man da lov til at have stabelvis af elskerinder, så det er helt i orden. Men ægteskab og dronning og noget som helst formelt, det er fuldstændig udelukket. Så vidt så godt. Det er der sådan set ikke noget usædvanligt i. Det usædvanlige, det er, at den unge Pedro er så forlibt i det her pigebarn, at han kategorisk nægter at makke ret. Han vil simpelthen ikke have noget som helst med nogen andre at gøre. Han bliver ganske vist gift på et tidspunkt, men han er ikke særlig begejstret for det. Og da hun dør, hans hustru, der beslutter han simpelthen, at hvis han ikke må blive gift med Inés, så vil han ikke blive gift med nogen overhovedet. Og kongen Alfonso, hans far, han er meget bekymret, så han får Inés stuet af vejen i et kloster. Og så håber han jo, at søn Pedro sådan vil komme til fornuft, men det gør han ikke. Og til sidst så er der ikke anden udvej, der er vi oppe i 1355, end at kongen simpelthen beordrer den unge Inés ihjelslagen. Han sender 3 riddere afsted til klosteret, hvor de angiveligt ikke bare slår hende ihjel, men hugger hovedet af hende oven i købet for øjnene af hendes spæde barn. Hun havde nemlig nået at få børn med kronprinsen. Det var sådan set også helt efter bogen. Dronningen skulle hun i hvert fald ikke være så af med hovedet. Pedro er meget fornærmet. Han er så fornærmet, da han 2 år senere i 1357 står for at skulle være konge selv, fordi hans far Alfonso går hen og dør, så er en af hans første projekter det er at opspore de der mordere og tage livet af dem. Altså meget bogstaveligt, han flår simpelthen hjertet ud af kroppen på dem, med en påstand om, at de har ikke noget hjerte, efter at de har vist sig at være i stand til at pulverisere hans eget. Så det var altså en meget fortørnet, nybagt konge, vi står med her. Det får man jo så ikke sin dronning tilbage af. Denne her Inés, som han var så forfærdelig forlibt i, hvad gør man med hende? Hun er jo død, hun har været død i 2 år. Man graver hende op. Fordi Pedro påstår nemlig, at de faktisk var blevet gift, at det var sket i hemmelighed, sådan i bedste Romeo og Julie-stil osv. Så den døde dronning, der altså har været død i 2 år, bliver gravet op, bliver kronet og bliver sat på tronen. Og hele den portugisiske adel, særligt dem, der havde været imod hende, mens hun levede, de bliver tvunget til at knæle foran dette her smuldrende kadaver af en forhenværende elskerinde, og bliver tvunget til at kysse hendes hånd. Det er jo en rædselsfuld historie. Den er også dybt fascinerende. Gennem tiden der har den givet anledning til et væld af fortællinger. Der er skrevet ikke mindre end 20 operaer alene om Inés. Så det er en historie, der har fascineret. Det er også en historie, vi har hørt langt, langt op i tiden, genfortalt helt frem til vores egen tid. Problemet er, eller fordelen, alt afhængig af, hvordan man vælger at se på det, det passer ikke. Historien om dødningen af dronningen, der bliver gravet op og sat på tronen, er fup, det er svindel, det er en tildækning. Det er efter alt at dømme aldrig sket.
Første gang, vi overhovedet har historien fortalt, det er i et skuespil, som jo altså ikke er nogen historisk kilde, som til med er skrevet i 1577, det vil sige 220 år efter begivenhederne fandt sted. Man kan jo for at spørge sig selv, hvis det her var sket i virkeligheden. Hvis man i samtiden rent faktisk havde gravet en dronning, der havde været død i 2 år op, og puttet hende på en trone og gennemført det her absurde, morbide show, så var der formentlig nogen, der havde gjort bemærkninger om det allerede i samtiden. Der ville ikke gå 220 år, før historien dukkede op igen. Det er en tildækning. Men den er så fantastisk. Den er så historieagtig, så vi har fuldkommen forelsket os i den. Den er blevet fortalt så mange gange, så den er blevet til sandhed. Jeg holder personligt fantastisk meget af det britiske quiz-underholdningsshow QI, og der har Stephen Fry også haft historien oppe og fortalt den og serveret den, som om det var skinbarlig sandhed. Man hører seernes eller tilskuernes vemmelse, der kommer sådan et sus af ed gennem hallen, da han fortæller, hvordan det her kadaver blev sat frem osv. osv. Men det passer ikke. Som sagt, jeg holder fantastisk meget af QI, jeg holder fantastisk meget af Stephen Fry. Men man skal altså ikke læne sig op af QI som historisk kilde. I de få tilfælde, hvor de snakker om emner, jeg rent faktisk ved noget om, der har det stort set hver gang været enten faktuelt lodret forkert, eller en stærkt forvreden version af sandheden. Og det gælder for QI, men det gælder i virkeligheden også for rigtig mange andre af de herlige historier, vi fortæller hinanden. Hvis de er så gode, så de lyder som om de er fup, så er det fordi, det er løgn.